Jeg har det ofte af helvede til dagen efter en kamp. Sådan virkelig. Følelsen af tømmermænd. Og bare sådan lidt influenza ondt over det hele. Jeg vil gøre mange værre ting for at kunne godt gøre at spille fodbold til FCK. Åh, for helvede. Det diger helt i min fucking hånd.